Jeg ved, du er den eneste kvinde, som jeg gider bruge min tid på. Jeg skal ind og stille her. Jeg ved, at hvis du virkelig vil, så kan du finde ud af noget. Se, hvad det kan blive til. Vi skal finde nogle rimelig seje konferencier. Så er det tid til snitter øllapiger! Det er det gode ved at være med i MGP-udvalget. Der er så lang tid til MGP'et bliver afholdt, så man kan lave en masse andre ting. For eksempel spise en snitte. Og drikke øl. Hey drenge! What? Jeg har fået så slappe muskler her på det sidste. Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg har ikke råd til fitness. På den chef dem her, det er fra både MGP-udvalget, der løfter man de sejeste ting. Albert, du var med i MGP sidste år. Du vandt faktisk. Hvad var din oplevelse af MGP'et? Jeg havde egentlig bare troet, at du skulle være sådan lidt nederen fest, ikke? Eller balloner og sodavand og sådan noget. Men så kommer jeg, og så er det fandme vildt. Altså, der er pynt over det hele, og det er sgu bare fedt, ikke? Og altså, jeg spillede jo og sådan noget, men egentlig så var jeg ikke rigtig i centrum. Nej. Fordi at MGP-udvalget, de overtog sgu nærmest bare det hele. Så altså, hvad fanden kan man gøre, ikke? Og selvom jeg vandt og alt muligt. Jeg ved. Så MGP-udvalget? Woo! Ja, MGP-udvalget, de gør det sgu godt.